Nu ved jeg godt, at jeg er måske lidt bit eller skadet af en rhododendron, fordi jeg er opvokset med dem. Men vi sidder her, fordi jeg faktisk godt lige vil forklare lidt om, hvorfor jeg måske synes, de er lidt fascinerende, de her planter. Dels så er der jo selvfølgelig blomsten, som jeg synes er umådelig smuk. Det er jo stedsegrønne buske, som blomstrer. Og de fås i mange nuancer, fra det mest sarte og hvide til det sart rosa, til det mest mørkerøde. Du kan få dem i lilla eller lavendelfarvet. Og blomsterhovedernes størrelse varierer altså også. De her støvknapper herinde i, de er nogle gange sorte. Nogle gange har man aftegninger herinde i trakten af blomsten. Så man kan sige, bare inden for blomsterne er der en rigtig stor variation, hvordan de kan se ud. Blomstringstidspunktet, det varierer fra det sene marts måned, hvor de tidligste blomstrer, til nogle af de seneste, som blomstrer hen først i juli til august måned. Så hvis man vælger de rette typer eller arter til sin have, så kan man i virkeligheden også få en lang blomstring over en stor del af ens havesæson. Det er jo en af de andre gode ting ved det. Så er der det her med det stedsegrønne buske. Altså nogle af dem kan også blive til små træer. Det tager nogle år. Men som I kan se her, når vi bare kigger på bladene, der er en rigtig stor variation i det. Det er jo blade, der er over hånds størrelse til de mindste, som er mikrobesmå, som ikke er mere end en kvart centimeter lange enkeltvis. Og hvis man så lurer lidt på bagsiden, så er det jo heller ikke bare et blad med en ordinær blank bagside. Nogle af dem har det, men andre de har det her ruskensagtige, næsten læderagtige indument, hedder det. Det er en belægning, der ligesom sidder på bladet, som er med til at sikre, at dels så får den ikke solskoldninger. Når det er på undersiden, så er det med til at sænke fordampningen fra planten, så det er i virkeligheden også en forsvarsmekanisme. Lige når de nye skud kommer, så har de mange af dem det også på oversiden af bladene, så man skal ikke tænke, du har der noget underligt, noget stads, der sidder oven på bladet, når det ser lidt kanelbrunt ud eller sølvfarvet. Det er ren og skær beskyttelseslag, som skal være med til at sikre, at planten ikke dør. Hvis den står ude i bragende sol, der virker det lidt som solbriller. Og altså på undersiden, der er det med til at sikre, at den varmeudstråling, der kan komme fra jorden af nedefra, og generelt på planten, ikke fordamper så meget. Så det er med til at holde på vandbalancen i planten. Det vigtigste er, at du planter dem rigtigt i den grove surbunds spagnum jord, som gør, at de kan trives i det her vækstmedie. Det er i virkeligheden hovedreglen. Ellers er det altså bare at komme afsted og kigge på planteskolerne og se, hvad er der af udvalg. Farvevalget er stort. Bladstørrelsen er stor. Kom i gang med rhododendronen.